Altså Roskilde! Er det for højt? Men vi prøver bare at se, om vi kan få folk til at møde hinanden på nye måder her. What does this mean? What does it mean? Ja, du må få det. Vil du ikke have et brev? Jo, formålet med vores initiativ er egentlig bare at gøre opmærksom på genbrug og madspild og affaldssortering. You can see Rosanna Popular. Og alt, hvad du ser omkring dig, er faktisk skrællet. Oh, it's near Vesterbo. Yeah, that's where my hotel is. Have we go past there? Ja. Hvem er det, som har dette? Er det kommunen, eller er det privat? Nej, det er privat. Det er sådan inde på Facebook. Okay. Så er vi bare nogle mennesker, som gerne vil være fucking flinke, eller gode ved hinanden, og gerne vil have, at danskerne skal være lidt flinkere ved hinanden. Vi arbejder rigtig meget for at prøve at skabe bedre samtaler. Altså, vi prøver altid at inspirere folk til at tale med nogen, de ikke kender i forvejen, og at snakke om nogle andre ting, end det de lige plejer at snakke om. Og i dag har vi så gjort det i en ultralight version, kan man sige. Og det er dels, at vi jo så har fyldt de her balloner med helium, som jo er ultralight, men også simpelthen, at man bare får et enkelt spørgsmål stukket ud. Du skulle skrive noget fra hjertet. Ja. Altså, eller hvor det nu kommer fra, fordi hvad er det lige, man vil sige? I dag har jeg taget mit projekt med, som handler om, at jeg skriver breve til folk, som jeg ikke kender. Opfordrer folk til at komme og skrive breve selv, og som I kan se her, så hænger folk brevene her på bænken. Og så kan de få lov at komme og tage et brev, og de kan også selv skrive et brev bagefter. Og det foreløbig har det været på en halv time, har der været 5-6 mennesker forbi at skrive, så det var en stor succes, synes jeg. Altså håber vi lidt på, at ved at skabe sådan en pop-up café her, som består af genbrugsmøbler og alt, hvad vi serverer, er ligesom doneret eller skrællet, at skabe noget opmærksomhed og noget bevidsthed omkring, at det er let og lige til at praktisere genbrug. Er det ikke meget fedt? Isn't that really good? Nej, nu skal han have Race Against the Machine. Er nogen, der kan huske Race Against the Machine?